Innovationsledelse er relevant for dig, som sidder med en problemstilling, som kræver en ny tilgang eller en ny løsningsmodel. Det, som faget fokuserer på, det er at prøve at sætte dig og dit praksisfelt i relation til teori, empiri, metode, perspektiver, mennesker, sektorer. Og midt i alt det der, leder vi efter den krystallisering, som pludselig giver adgang til forståelsen af den her nye løsning. På innovationsledelse fokuserer vi på erkendelsesteoretisk filosofi og på kollektiv intelligens. Det er nemlig enormt vigtigt, at du bliver i stand til at forstå dit eget perspektiv i forhold til alle mulige andre teoretiske og empiriske perspektiver. Derfor er dialog også helt centralt. Dia betyder igennem, og log refererer til logik og ny indsigt. Det er i de her dialoger, at krystalliseringen opstår, at du pludselig kan se din problemstilling i et helt andet perspektiv. Og det er der, du får adgang til innovationer, som bryder med den vanetænkning, der netop er udfordringen i mange af vores opgaver. Jeg plejer at sige, det er når innovationsgudinden smiler til os med hendes visdom og indsigt, at vi pludselig kan se, hvad det er for en løsning, som vores problemfelt kalder på. På faget udfordrer vi din vanetænkning og din hverdagspraksis, og det gør vi helt konkret med lavpraktiske, ude på gulvet innovationsprocesser, hvor vi udfordrer de problemstillinger, du bærer ind, og hvor jeg kan sige, at vi med sikkerhed højner sandsynligheden for, at du kommer ud på den anden side med nogle innovative løsninger på det, vi normalt kalder et wicked problem. Faget innovationsledelse handler om at skabe en mangfoldighed af teori og metode og pædagogik og didaktik, sådan at du bliver udfordret i din måde at tænke på, og at du bliver udfordret til at sætte alle de her ting sammen til et mønster, der så kommer til at udgøre den innovative løsning, som du i starten ikke kan få øje på, men som på vej undervejs krystalliserer sig i en eller anden form for koncept. Og så synger vi forresten også morgensang hver eneste gang, vi er samlet. Så jeg glæder mig til, at du kommer og deltager og eventuelt tager dit instrument med, så vi kan lave nogle fine harmonier. Velmødt.